Velkommen til den her video. Vi spiller Just Draw igen, og sidste gang, der kom vi jo til bane 33, og nu spiller vi videre, og det var rigtig sjovt, det her tegnespil, hvor man skal tegne ting, som folk mangler. Du skal tegne dødning i hovedet. Det er godt. Du er god, Sofia. Nå, det var godt nok. Ja, se, jeg kan mig også umage. Du er en skæv og pirat, det der, hva'? Tegn, du er hans hånd. For det kan jeg ikke finde. Den er altså ikke god nok, den der. Nej. Ej, du er god, skatte. Flot. Okay, nu kan jeg tage en stilom. Ja. Ja, så kan vi grille en bøf over bålet. Okay, det forstår jeg ikke. Nå, plus selvfølgelig. Må ikke, du skal tegne fra 1, 2, 3, 4? Ja, jeg tænker, du skal tegne... Måske tilbage til 1-tallet også. Nej. Okay, så bare tegn. 1, 2, 3 så. Der. Ja, tror ikke, det er sådan. Og så ned til 4. Nå, og så uden at gå tilbage. Ja. Jeg prøver lige igen. Ja, flot. Og så lige ned til 4. Ja, jeg gjorde det endelig rigtigt. Nej! Nej, hvad skal det dog så? Hvad skal det så være? Vi er lige gået i gang, så jeg kan længere for noget. 1, 2, 3, 4. Må jeg prøve? Ja. Det var mærkeligt. Du er sikker på, at det ikke er sådan der? Det tror jeg. Prøv tilbage igen. Nej, det er det ikke. Det er altså en firkant. Jeg tænker, det er en firkant, så... Men du havde jo tegnet en, den har åbenbart ikke lignet nok. Nej. Nej, det var da utroligt. Hvad skal det så forestille? Det er noget blåt. Og her, der er en pen, og han sidder og sveder. Det er han skal ikke vi tegne mere sved på ham? Nej, vi skal altså. Nej, det var da utroligt. Det var tegnet på papiret, altså. Far, vi skal tegne på papiret. Ja, det tænker jeg også, men jeg kan ikke forstå det. Hvad er det, du laver? Jeg ved det ikke. Ej, Sofia, hvad skal vi dog tegne? Skal vi prøve at lave et kryds? Det tror jeg ikke, vi skal. Nej, your drawing might be wrong. Hvad betyder det? Din tegning kan være forkert. Ja, det må den jo så nok være. Jeg forstår det ikke, Sofia. Nej. Tror du, det er en cirkel, vi skal tegne? Nej. Hvorfor skulle den så være formet som en Jeg ved det ikke. Hvorfor laver du så? Jeg ved det ikke. Jeg er på bare bund. Ja, prøv du. Altså, der er en fjer deroppe, ikke? Sådan. Må jeg lige prøve noget? Prøv at se her. Der er jo ikke noget blåt heroppe i denne her. Kunne det være, der mangler noget blåt her? Nej. For det er på papiret, som vi skal tage. Ej. For der er blåt i den. Vi prøver at tegne baglæns så. Så 4, 3, 2, 1. Nej, det var da utroligt. Nå, Sofia, vi skal lige have et hint, for vi kan ikke finde ud af det. En firkant. Jamen, vi har jo simpelthen tegnet så mange firkant, der står der. Vi har jo tegnet firkant. Wow, det var så meget god hjælp. Må jeg lige prøve at tegne den firkant? Nå, nu prøver vi at tegne den firkant, vi har tegnet så mange gange før. Nå, Sofia, der står jo, at vi skal tegne firkant. Ja, så lad os prøve igen. Prøv at tegne den firkant én gang til. Nu har vi tegnet den så mange gange. Vent, hvad? Hvordan kan den være forkert? Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Nå, måske skal du ikke tegne den sidste ned. Men så bliver det jo ikke en firkant. Nej. Det var eddermame god hjælp, man fik der, var. Nå, skal vi så se svaret? Ja. Jeg kan simpelthen ikke... Jeg kan ikke forstå. Nå, Sofia, tryk på svaret dernede, så kan vi se. Wow. Det er jo det, vi har tegnet hele tiden. Hvorfor vil du så ikke godkende det? Okay, kunne du bare ramme stregen? okay, Sofia. Nå, vent, hvad? Plus A. A plus. Hallo? Er det ikke det, vi har tegnet hele tiden? Nå, Sofia. Jeg tror du. Hvad er der galt med den strømpe der? Jeg ved ikke. Nå, den skal den mangler have en strømpe nummer 2, ja. Jeg ved ikke, om den er god nok. Jo, okay, den er god nok. Det var den. Sådan, jeg forstår stadig ikke. Okay, hun skal nok have en t-shirt. Tror du, hun skal have en t-shirt eller en BH på? Okay. En af delene. Jeg kan ikke gøre den, når hendes arme står sådan der. Nej, det kan du ikke. Det er en virkelig mærkelig trøje, du har tegnet der. Men der er den godkendt af den. Nej, den er ikke god nok, du. Nej. Nå, Sofia, jeg tror, at du skal tegne en BH til hende, tror du ikke? Jeg tegner bare en crop top. Okay. Tror du, det er det, hun mangler? Jeg kan ikke gøre den, når hun holder der. Må jeg prøve? Prøv at tegne en t-shirt. Jeg prøver at tegne. En t-shirt? Nej, sådan det der, tænker jeg. Ja. Tror ikke, det er det her, hun mangler? Sådan der. Det jo, det var det, hun manglede, Sofia. Og så havde hun ikke du skal lære at lytte, hvad din far siger til dig. Men jeg vil sikkert med skridt. Ja, sikkert. Ej, hvordan skal jeg tegne det? Du skal tegne dødning i hovedet. Det er godt. Du er god, Sofia. Ja, det kan man godt se. Ja, flot, mand. Ej, hov, ej. Ej, Sofia.
Ej, du må du altså lige gøre dig umage. Det gør jeg sgu godt. Nå. Nå, det var godt nok. Ja, se, jeg kan altså også umage. Det var en skæv og pirat, det der, hva'? Hvidløg! Hvidløg? Hvordan tegner man hvidløg? Jeg ved ikke. Vi kan prøve at se på farven. Nej, så det er gult. Det er gult. Noget gult. Er det en måne? Nå, det er fuldmåne. Tror du, det er fuldmånen? Eller solen? Nej. Det er solen. Solen? Nå ja, selvfølgelig. Ja, solen. Så blev han til... Jeg tegnede også en cirkel før. Til stegflæsk der. Der siger han bare, at jeg tegnede den derovre i bomberen. Skidt med det. Nej, der så mangler selvfølgelig stjernen, når den gør det der. Det mangler stjernen på toppen, ja. Wow, hvor flot. Nej, det er ikke en flot stjerne, siger den. Åh, tak. Det skal være flottere, Sofia. Det er... Hallo, det er stjernen på toppen af juletræet, ikke? Må så må du prøve. Jeg prøver at se, om jeg kan tegne en flot stjerne her. Sådan der. Hvad er det for en mærkelig måde, du laver en stjerne? Det er min måde. Og det er ikke den rigtige, åbenbart. Hvorfor er det ikke rigtigt, Sofia? Jeg skal bare se, du også det. Ved du hvad? Der er nogle juletræer, de har en engel på. Ja, kan du tegne en engel? Nej, det kan jeg nok ikke. Jeg ved faktisk ikke lige, hvordan man tegner. Jeg ved ikke, hvordan man tegner en engel. Men det er faktisk rigtigt, at der er nogle juletræer, der har en engel på. Det ved jeg godt, far. Det er nu bare en stjerne. Hvad er det? Jeg ved det ikke. Tegn bare en stjerne, for ej, det er en stjerne. Jeg synes altså også, det er meget sværere. Så? Vi tegner bare... En syger. Tegner fodbold. Sådan der. Ej, hvad er det, der går galt her? Vi prøver at gøre sådan her. Sådan der. Ja, den er pænt. Nej, okay. Og ja, så kan jeg se, der mangler nogle julekugler her måske. Kunne det være? Nej. Nej, jeg kan ikke helt forstå det. Må jeg prøve? Ja, prøv du. Jeg synes altså, det er blevet sværere nu, tegningerne. Hvad er det? En stjerne. Jeg er ikke så god som dig. Ej, det var da utroligt. Så må vi have et hint mere. Jeg synes, at vi skal være meget specifikke her. Vi får et hint. Ja, så håber jeg, at vi får et rigtig godt tip. Ja. En stjerne. Ah, det havde vi ikke gættet. Nej, det havde vi ikke. Det var virkelig godt bud. Tryk på svar dernede, så bliver det lidt nemmere, ikke? Vi har jo ligesom tegnet en stjerne 1000 gange. Åh, den skulle se sådan ud, den stjerne der. Sofia, du gør dig ikke særlig umage. Nå, Sofia, jeg prøver at se, om jeg kan ramme stregerne her. Det var heller ikke til at vide, at det var sådan en stjerne, de gerne ville have. Jeg synes, det var flot, den vi havde lavet. Synes du ikke? Jo. Way, vi klarer den. Flot. Okay, det er nok en hånd. Må jeg lave dem? Ja, tegn. Du er hans hånd. For det kan jeg ikke finde af. Den er altså ikke god nok, den der. Nå, jeg prøver at se, om jeg kan tegne hans hånd. Jeg kan prøve at tegne, så den ligner den anden hånd derovre. Det er også det, jeg prøvede. Er det ikke sådan her? Ej, seriøst. Seriøst. Jeg ved godt, det er en hånd, jeg skal tegne, men meget undskyld, hvis ikke den lige ligner den hånd, du synes, det skal ligne. Tror du, det er sådan der? Ja, det var en flot hånd, han fik der. Ja. Hej, hej. Ja. Nå, så er det mig. Så er dig. Hvad er det? Hvad er det? Jeg tror, han skal have... Nej, han skal have en trappe op til døren, selvfølgelig. Ej, det kan ikke for meget lave. Skal jeg ikke bare lave en stige sådan her? Du kan prøve, skat, og se, om det vil den ikke godtage. Okay, vil det så en dør? Nej, det er ikke en dør. Der er jo en dør. Hvor? Der er døren. Du skal tegne den jo, så han kan komme derop. Jeg tænker bare sådan der. Det var det, jeg gjorde før. Ellers måske helt herover til ham. Nej, heller ikke. Men så kan det da godt være, at vi skal tegne sådan der. Kan du ikke bare gå op? Kan du ikke det? Kan du ikke bare kravle eller sådan? Der var den! Så er der den! Det gider vi ikke sige nej tak. Nej. Vi siger nej tak. Vi gider ikke reklamer. Okay, må den kan du godt tegne, den her, Sofia. En strømpe? En rød strømpe mere. Åh, jeg tror ikke, den kan gå ud. Okay, du skal lige rette. Nej, det var god nok. Det var flot. Hvad laver han med sin ene fod? Jeg ved ikke, han leger model. Et ur. Ja. Tryk bare, du skal... Sofia, hvad er... Et ur. Ja, så prøv. Jeg prøver. Tryk bare, vi kan tegne over her, og så tegne sådan der. Ja, det var også det, jeg prøvede. Det var da ikke godt nok. Jeg kan godt se, det er ikke helt nemt. Det kan være, at i stedet for at lave en streg, skal jeg lave to streger. To streger? Ja, kan du ikke se de andre? De har ikke bare en streg på deres ur. Sådan der. Nå, okay. Ah, jeg synes altså også, at vi skal være meget, meget præcise med det, vi tegner her, hva'? Ja, hold da. Det bliver meget... Nej. Sig mig engang. Hvorfor kan den ikke godkende det her? Altså, det er et ur, vi skal tegne. Er vi ikke enige om det? Jo. Og nu har vi tegnet et ur 10 gange cirka. Vi får et godt råd. Ja, og så bliver det gode råd, så kan det et ur. Okay, ja. Et armbåndsur står der. Hold da op, en stor overraskelse. Ja, det vidste vi slet ikke. Men lad os få svaret så, fordi så kan vi se, hvor det skal tegnes hen. Det er jeg da meget spændt på. Ja, jeg synes, at vi har tegnet 10 rigtig gode eksempler på et ur.
Ja, det er så skulle jeg have større end hånden. Altså, er det ikke cirka der, vi har lavet det? Vi har bare ikke tegnet det alt for stort ud over armen der. Okay, Sofia, det var altså en... Nå, Sofia, jeg prøver at se, om jeg kan tegne her efter de grønne streger her. Jeg synes jo, jeg har tegnet her rigtig mange gange. Det er også, jeg selv, det blinker. Men det har ikke været godt nok. Hvad? Ikke engang det der er godt nok. Helt ærligt. Ej, seriøst, kom nu. Kom nu. Bare så gør det umage. Jeg kan ikke gøre det mere præcist end det her. Ej. Det er så virkelig irriterende, det her. Sofia? Ja? Jeg synes, jeg har tegnet efter stregerne her, og den vil stadig ikke godtage det. Jeg kan ikke forstå det. Eller ikke bare ikke. Jeg havde håbet på, at vi kunne nå til bane 60, men... Det når vi måske ikke til. Det når vi nok ikke, fordi at, det går allerede rigtig dårligt. Ja, selvfølgelig er det. Nå, Sofia. Må jeg tegne? Du prøver. Jeg tror, det her næste gang, vi ikke kan komme videre, så tror jeg, vi stopper videoen. Åh, du er altså god til at tegne kranier. Nå. Ej, du er god, skatte. Flot. Okay, når jeg tager en stribe med den anden. Ej, hvor er du god. Så laver den. Ja. Skal vi lige tage en til? Ja, vi tager en til. Nå, Sofia, jakke. Jeg tror, han skal have en jakke. Jeg tror, du har ret. Jamen, tæller man det. Eller et bål. Åh, oh, ja, det er et bål. Skal jeg bare tage en... Bare tage nogle flammer der. Hold op, så bliver meget store flammer. Ja. Okay, de bliver meget grimme. Ja, du gør det. Skal jeg prøve? Jeg prøver at tage nogle flammer her. Ja, jeg er ikke særlig god til som dig. Ja, jeg tror, den vil godkende det. Jeg håber det. Jeg ser det virkelig ned. Altså, er det en jakke. Ja, så kan vi grille en bøf over bålet. Og så kan vi også lige tage en til. Okay, det er nok stjerner. Eller stjerneskud. Stjerneskud? Tror du ikke, det er bare en stjerne? Åh, oh, der er en stjerne på gardinet. Det er lige meget. Det er lige meget. Nej, okay. Hvad du gør det? Jeg gør det. Tror du ikke, det er en stor stjerne? Tror du ikke bare, det er en stor stjerne her? Det er nordstjernen. Nej, den er ikke god nok. Den vil jo gerne have, at stjernerne skal se helt specielt ud, ikke? Hold da med en stor stjerne. Nej. Det kan også være, det er et stjerneskud, så. Sofia, jeg kan ikke forstå, det ikke bare skulle være en stjerne her. Hvor er stjerneskud? Stjerneskud? Nej. Nej. Du ved godt, at stjerne skal være helt specielt. Den vil ikke godtage det. Nå, jeg tror, vi er nødt til at slutte videoen af nu. Jeg synes, spillet er blevet meget, meget svært. Den vil gerne have, at man tegner tingene på en helt bestemt måde, og det er ikke helt nemt for os. Så jeg tror, vi slutter videoen af her. Sofia, yeah. Men tak fordi I så med. Hej hej. Hej hej.